Så fik jeg min hotdog. Jeg er simpelthen hjemme igen. Jeg har været i Lyngby og hente pakke på det der Temu der. Så jeg kunne lige stille kameraet her. Jeg kan lige gå Lidl bagefter, lige skal tage Lidl og slæbe nogle billige cola med hjem. Når nu er her. Stop 40 kroner sådan en. Så man skal lige vende sig til, man kan ikke rigtig få noget at spise under 50 kroner, når man er ude der. Nok på sådan noget pizza med kebab, kan man nok få for 39 inde på Nørrebro, København, men jeg bor altså ikke inde i København. Hvor skal man lige smide det her? Lad os bruge den her pose. Se mit kamera.
Jeg kan ikke snakke, fordi jeg omringer mennesker hele tiden. Jeg står hele tiden mennesker tæt på mig der. Over det hele der. Det er lige meget, hvor hele tiden der kommer også der. Hele tiden, hver gang jeg skal sige noget, så kommer der en lige op i hovedet på mig der. Gående eller på cykel og sådan noget. Så det vækker opsigt, når jeg går og snakker og sådan noget. Så jeg kan ikke snakke altid. Og lige står jeg prøver at forsøge at komme over den vej her. Så det var min sidste 50 kroner, jeg brugte på det der. På den der pølse. Au, mit ryg. Så er vi ved gate 1 her. Dokker vi her. Gate 1. Men jeg vil stoppe videoen. Folk skal have lov til at kunne komme herned og handle og sådan noget, uden at komme med på video.